det tykker, sender et blik, og de kigger sikker som matematikker. Vi regner med sejre og stikker som bier. De tror, de satire og flipper mønten. Håber en dag jeg bliver lige så kendt som corona. Jeg smiler stort som Jim Carrey, de smiler skævt ligesom Mona. Jeg tæller streams som kroner, jeg ser de rapper som kloner. I sidder hjem som matroner med jeres små traditioner, hey. Kommer ikke fra blokken, men I tror, jeg er så farlig, farlig. Føler jeg unikke, men I lyder ligesom Marty Arty. Piger fra provinsen, når de snakker ligesom Cardi B. Farlig B med Josie, hun kan se du er en Arty Pai. Ryger fuck boys, rappers ligesom Vardy Pinden. Den ene dag på P3, næste dag på Svinden. Jeg etablerer mig som bossen, jeg er en farlig kvinde. Jeg husker første dag i studiet som et farligt mænd. Vi er så heldige og bæret at have Josie Amadona i studiet. Lad os lige give en stor hånd, alle sammen. Alle sammen. Jeg kan det ikke. Josie, du siger jo, du flyttede fra København for Holstebro, men det skulle man slet ikke tro, for du har sådan en energi, der er meget sådan, hey, jeg er kommet for fucking do my shit. Sådan kæmpe raptors og så videre. Føler du dig hjemme, efter du flyttede til København? Jeg føler mig mere hjemme i København, tror jeg. Okay. End noget andet sted i hvert fald. Det er bare sådan, der kan man også få lov til at se ud, som man gerne vil, og være, som man gerne vil, uden der er nogen, der sådan går og dømmer dig på det. Altså Holstebro er jo en virkelig lille by. Så sådan, hvis du står, altså hvis du skiller dig ud, så skiller du dig også lige pludselig meget ud, selvom ja. Det er bare en lille smule. Hvornår begyndte du at lave musik? I 2019, tror jeg, starten 2019, da jeg tog på højskole for at lære at producere. Og så havde jeg lige mødt min ven, Boris Short, mm-hmm. der, hvor han ligesom sendte beats frem og tilbage til ham. Og så kom jeg hjem til København, og så synes jeg, Boris var lidt sød. Og så har mig og Boris lavet musik sammen lige siden. Okay. Og været kærester. Så, nej, lad være. Boris siger, at lave musik. Jeg ved ikke, hvad det skulle betyde, men de laver jo musik. Du er jo rapper. Vil du ikke selv beskrive dig selv som det? Jo. Men du kan jo egentlig også godt synge. Mm. Der vil jeg høre på nogle sange. Ja. Jeg vil nok kalde mig selv mere rapper end sanger lige nu. Men du kan også synge. Men jeg kan godt synge. Ja, men det har vi nemlig tænkt over. Er det noget, du kunne tænke dig at prøve at hoppe ud i? Nej. Ikke lige nu. Ikke på podcasten. Ikke vi har begge to har sunget på podcasten. Det var ikke særlig meget succes, men vi tænker, at du er bedre. Føler du, at kvindelige rapper skal bevise mere, skal gøre mere for at blive anerkendt? Jeg føler, man skal bevise meget mere på en eller anden måde, fordi det er så en mandsdomineret branche. Så det er en virkelig mandsdomineret branche, så derfor skal man jo også vise, at man på en eller anden måde er bedre end dem. Fordi ellers så føler jeg nogle gange, at man bliver underspillet på en eller anden måde. Så sådan, ja, du har lavet et nummer med Jokeren. Ja. Er bare lidt sådan, jo, en old school guy, du er nu school, hvis man kan sige det på den måde. Hvordan blev den collab til noget? Jamen, det var jo fordi, at han havde skrevet et eller andet fuldstændig åndssvagt på Instagram, hvor han sagde, at i modsætning til mange andre kvinder, der ikke skriver deres egen tekster, så skriver den her kvindelige rapper sin egen tekster. Og så sagde jeg bare, at hallo, lad være med at sådan sætte det op på den der måde, fordi der er rigtig mange kvinder, der laver deres egen ting, og sådan, det skal også bare handle omkring musikken generelt, og hvis den er god, så skal du ikke sætte det op mod køn mod køn, så bare være sådan, det er en god artist, i stedet for at lave den der debat, hvor at kvinder og mænd lige pludselig bliver adskilt. True. Men man ved heller ikke, hvor mange mænd, der får deres tekster skrevet, jo. You don't know that. Så hvordan fanden skal man sidde og sige sådan noget? Nej, og sådan, Boris hjælper mig også nogle gange med at skrive mine tekster, og sådan hjælper til. Altså, der er slet ikke noget der. Det er sådan, det er ligesom sådan et skuespil, der vil jo heller ikke gå ind og skrive, eller sådan lave alle rollerne selv. Nej. Derfor, når man sidder nede i et studie, så pingponger man jo frem og tilbage med sin sparringspartner. True. Ja. Okay, så hvordan fanden så gik det fra, at vi har beef nærmest til, så lavede vi en sang sammen? Så havde jeg lavet en sang, der hedder Dyre Vaner, og så skrev jeg til ham, og var sådan, eller så skrev min manager på det tidspunkt, Chris Bontrun, om han ikke lige skulle skrive til Jokeren, om han ville lægge en feature, og så var jeg sådan, jo, det kan du da godt prøve at gøre. Og så vil han gerne være med på den der feature, og så lavede vi den sang sammen. Men Josie, vi glæder os til, at du skal op på scenen. Ja. Vi kan ikke holde dig mere her. Nej. Du skal have tusind tak, for at du gad at være med her på Godzone Podcast. Ja, jeg glæder mig til at høre det. Tak for, at I kom. Tak. Tusind tak.